Mit navn er Sabrina, og jeg går her på Roskilde Gymnasium. Jeg har biologi på B-niveau, og ellers så har jeg samfundsfag og matematik. Så skal jeg fortælle lidt om, hvad jeg laver sådan, ud over at gå her. Der danser jeg med en lille dansehus. Og ellers så arbejder jeg bare rigtig meget og laver alt det, alle andre laver, og ser sine venner og fester en hel masse. Hej, jeg hedder Karoline, og jeg går også på Roskilde Gymnasium. Jeg har de samme fag som Sabrina, har også biologi på B-niveau. Og i min fritid, der dyrker jeg sådan noget sport. Jeg er fodboldtøs. Og ja, ellers nyder jeg bare livet og er sammen med venner. Det her er så vores gymnasie.